Hej og velkommen til 22 nyhederne på en aften, hvor udsendelsen bliver mere vågne end nogensinde. I dag skal vi nemlig rapportere omkring sygdom Ebola, som ramte flere steder i USA efterhånden. Vi skal snakke om den falske sms fra politik, der skabte valgpanik i nat. Vi skal også rapportere omkring konflikten mellem de røde og de blå, og vi skal se nærmere på nogle interviews med forskellige politikere. Nu stiller jeg om til Angela og Emma i studiet. Okay, studiet i DRB, hvor vi skal fortælle lidt omkring de politiske konflikter, der foregår i øjeblikket. Den røde og den blå blok har været på den igen, og det skal vi redegøre for. Tilbage til dig i studiet. Det lyder fint, piger. Imens skal jeg lige over til en hemmelig destination. Vi ses om lidt. Nej, vi kommer nu ind på den klassiske opdeling med blå og rød, som sagt på en grov måde. Her har vi på den ene side dem, som er mest for at bidrage til fællesskabet, og som har gode intentioner, når det kommer til det dårligste. På den anden side har vi dem, som lægger mest vægt på personligt ansvar, og som mener, at et godt samfund er et liberalt samfund. Jeg står her ved den hemmelige destination, hvor jeg skal ind og indgå et interview med Lars Olsen. Følg med. Hej, Hej. jeg hedder Emma. Hej, jeg hedder Lars. Vi har nogle spørgsmål med i dag, som vi gerne vil få svar på. Ja, du fyrer bare løs. Lad mig høre, hvad du har. Det første spørgsmål er, hvorfor er Danmarks politik delt op i disse to blokke, rød og blå? Det er jo sådan et historisk, altså der er en historisk grund til det. Og der var dengang, man indførte demokrati i Danmark, fordi før der var kongen, der bestemte, og så blev det så demokrati i Danmark, hvor man så skulle stemme om, hvem der skulle ind og sidde. Og dengang der var der kun to partier, da man startede op. Og det ene, det var Landmændenes parti, det hed Venstre, og det andet, det var sådan, hvad skal man kalde det for, ja, altså de der by-embedsmændsfolks partier, det hed så, og godsejere, sådan større godsejere og så videre, det hed så Højre. Så dengang var der kun to partier, Venstre og Højre, og derfor var der så de to blokke. Så det er sådan historien om, hvorfor at man taler om to blokke. Og så siden er der kommet en hel masse partier til. Der er kommet de radikale Venstre, som er en udbryder af Venstre, og så er der kommet jo Socialdemokraterne, kom også ret tidligt. Og sidenhen så er der kommet alle de partier, vi kender i dag, som Enhedslisten, Socialistisk Folkeparti, Socialdemokratiet har det sagt, og så har de radikale og Venstre og Konservative. Konservative er jo det gamle Højre, de ændrer navn på et tidspunkt. Og så er der så Dansk Folkeparti, og jeg tror, jeg har glemt Liberale Alliance, så der er mange partier nu. Ja. Er der en konflikt mellem partierne, altså, og hvis der er, hvad er konflikten så? Altså partierne har jo, der er en grund til, at vi har så mange partier. Det er fordi hver parti går ind for nogle bestemte ting. Hvis der ikke var forskel på partierne, så var der ikke nogen grund til, at der var så mange partier i Danmark. Og der kan du sige, at det, at du vil noget forskelligt, det, at man har forskellige politiske mål, det skaber nogle konflikt. At partier på den ene side godt kan samarbejde om masser af ting, som man har til fælles, men der er også nogle ting, man ikke har til fælles. Og det gør, at man kan konkurrere med hinanden, som kan man sige lidt groft sagt. Hvis du for eksempel tager sådan noget som SF og de radikale, bare for at tage et eksempel, som et helt aktuelt eksempel, de tilhører samme blok. De peger begge to på Helle Thorning-Schmidt som statsminister, og det er så det, man populært kalder for rød blok. Men alligevel så er de også konkurrenter. Og her i går eller i forgårs, der kom de radikale med en ny kampagne, hvor deres leder, en der hedder Morten Østergaard, han står og på en stol og siger, at det handler om mennesker og noget, ikke? Og sort-hvidt billeder, det ser altså meget godt ud. Og dagen efter, så kommer SF med en kampagne, som er en kopi af de radikales kampagne, hvor deres formand, så står Pia Olsen Dyhr, og siger, at det handler om mennesker og dagpenge og ting og sager. Og det er sådan en parodi, eller man gør grin med, eller man slår ligesom på de radikale, selvom man er inden for samme blok. Og det er jo fordi, man konkurrerer om at få flest stemmer til næste valg, så man kan få mest muligt af sin politik igennem. Altså jo flere pladser du har i Folketinget, desto større mulighed har du for at få din politik igennem. Så på den ene side, så har du den blokkene, at man siger, at det der adskiller blokkene, det er i virkeligheden, hvem man peger på som statsminister. Jeg mener, at Dansk Folkeparti på mange måder er et måske lige fra en venstreorienteret parti, men så i hvert fald et parti, som for eksempel går ind for, at vi skal have en stærk velfærd, en ordentlig ældrepleje. Vi skal have ordentlige skoler og en masse andre ting, hvor vi i virkeligheden ligner Socialdemokraterne mest. Men vi mener alligevel, at vi kan få mest af vores politik igennem. Det er sådan noget som udlændingepolitikken, som de fleste forbinder os med, og sådan noget som en stram retspolitik, som mange også forbinder os med, at vi mener, at hvis man for eksempel har begået voldtægt, så skal man have en hård straf, den slags ting. Det kan vi bedst få igennem med en statsminister, der hedder Lars Løkke Rasmussen fra Venstre.
havde vi kunne få mest af vores ting igennem med Helle Thorning-Schmidt, så var det hende, vi havde drejet på, men sådan ser vi det ikke op. Så det er det, der adskiller rød og blå blok, det er, hvem man peger på som statsminister. Og det betyder jo så ikke, at blokkene de sådan er sammentømrede. Altså vi er, på en måde er vi jo også, med det eksempel jeg kom før, er vi jo også gode venner med de konservative og med Venstre og Liberale Alliance, men vi er også konkurrenter, fordi vi vil gerne have så mange stemmer som muligt til næste valg, fordi jo flere stemmer vi får, jo flere pladser har vi i Folketinget, og jo flere pladser man har i Folketinget, desto bedre mulighed har man for at få sin politik igennem, eller så meget af sin politik igennem som muligt. Ja. Altså, der er mange, der mener, at jeres forholdspolitik er meget nationalistisk. Hvad synes I selv om det? Det kan man sige, jo, det lyder sådan set meget rigtigt. Altså, det skal forstås på den måde, at vi har jo EU, som er det her samarbejde mellem mange lande. Og det diskuterer man jo så, hvordan man skal lave det her, altså hvordan det her samarbejde skal fungere. Og der er nogle mennesker, som mener, at EU skal være sådan en slags Europas forenede stater, ligesom man kender det fra USA, at vi skal have fælles forsvarspolitik, vi skal have en EU her, at vi skal have en fælles valuta, at vi skal i stedet for at have vores kroner, så skal vi have euro i alle landene, og i stedet for at vi har vores egen politik på f.eks. velfærdsområdet, jamen så skal det ensrette sådan så, at sådan der i Tyskland, eller i Spanien for den sags skyld, hvor det ikke er så godt for eksempel at være arbejdsløs eller studerende, sådan skal det også være i Danmark. Og det er ikke lige den vej, Dansk Folkeparti vil gå. Vi mener, at EU skal være et samarbejde mellem en masse selvstændige stater, der selv bestemmer deres politik, der selv bestemmer, hvordan vi vil indrette vores uddannelsespolitik, vores retspolitik, vores asylpolitik og altså alle de ting, vi har. Så vi går ind for, at de europæiske stater skal samarbejde landene imellem, men vi er imod, at det skal blive til sådan noget Europas forenede stater, hvor alle landene skal være ens. Ja. Vi har sådan læst lidt omkring jeres mål, som jo er at bevare Danmarks selvstændighed og frihed. Hvordan planlægger I at gøre det? Jamen, altså det der ligger i det, i forhold til arbejdsprogrammet og i forhold til vores politik lige nu, det er jo primært det her med, at vi jo har en række partier, et flertal på Christiansborg, stort set alle partierne minus Enhedslisten og Dansk Folkeparti, som gerne vil ophæve en masse af de her forbehold, vi har. Og det vil de, fordi de gerne vil have det, der hedder mere, altså som vi kalder for mere EU. Og det er jo det, som Dansk Folkeparti kæmper, jeg skulle til at sige, med næb og klør for, at vi kan undgå. For tiden er der noget, der hedder retsforbeholdet, som et flertal vil ophæve, og retsforbeholdet betyder, at vi bestemmer over vores egen retspolitik. Det er så lidt kompliceret, hvordan at den her ordning bliver skruet sammen. Men det kan betyde på den lidt længere bane, at vi for eksempel ikke længere bestemmer over vores udlændingepolitik for at tage én ting, at det skal de så bestemme nede i Bruxelles i stedet for i Folketinget. Og det kan betyde altså en hel masse andre ting i forhold til vores lands politi. Og der har vi det så op i Dansk Folkeparti, at jamen, de ting, der sker i Danmark, det er bedst, at det bliver bestemt fra Folketinget og ikke nede fra Bruxelles. Fordi at hvis der så er noget, der viser sig, at det her det var ikke så smart, så er det nemmere at ændre i Folketinget, end det er at ændre nede i Bruxelles. Vi ved fra systemet nede i Bruxelles, hvor vi er oppe på 28 lande skal blive enige om noget. Det er meget svært. Hvorimod i Danmark, hvis det er et Folketing, der skal blive enige om noget, det kan simpelthen være svært nok endda. Så det er simpelthen et spørgsmål om, altså for os at se sund fornuft, at når der kommer, hvis vi laver en lovgivning, der viser sig den her, det var måske ikke så smart, vi skal finde på noget andet, fordi det løser ikke det problem, vi har, så er det nemmere trods alt at gøre det via Folketinget, end at 28 lande skal blive enige nede i Bruxelles. Du kan tage sådan noget som grænsekontrol for eksempel. Der er jo, den er jo blevet afskaffet via det, der hedder Schengen-samarbejdet. Og i Dansk Folkeparti, har vi været imod hele tiden, og vi mener stadig, at det er et stort problem. Fordi at som selvstændig land, så skal du altså kunne tjekke dine egne grænser og se, hvem der kommer ind. Og det svarer lidt til, at hvis jeg for eksempel havde et hus, det har altså ikke en lejlighed, men hvis vi ser hjemme i min lejlighed, der har jeg altså ikke en åben dør. Der har jeg faktisk en dør, jeg har sat på her, der er låsen. Fordi så hvis der kommer nogen, der gerne vil være gæsten hjemme hos mig, så skal de ringe på, og så går jeg ind og åbner døren, og så kan jeg lige se den anden, om det er nogen, der gerne vil have i min lejlighed eller ej. Fordi af gode grunde kan jeg jo lukke hvem som helst ind i min lejlighed. Og det er også sådan, vi ser på det, at vi kan ikke lukke hvem som helst ind i Danmark. Det vil vi godt lige have lidt styr på, hvem der kommer ind. Og det er derfor, vi mener, at det er sundt for noget på grænsekontrol, fordi vi kan bare se, at der er nogle problemer med, at der ikke er den her grænsekontrol, at der kommer for eksempel kriminelle ind, eller
narkosmugler for eksempel, de kan, hvis de først har fået narkoen ind i EU, og det er åbenbart nemmere, fordi Spanien og Italien ikke har så meget grænsekontrol ved deres grænser, jamen så kan de køre lastbiler direkte til Danmark, og det mener vi er et stort problem. Så altså det her med selvstændighed, det er, at vi har simpelthen mere tiltro til, at vi i Danmark bedre kan håndtere de her ting, en masse ting, også noget som uddannelsespolitik. Det kan vi bedre håndtere i Danmark. Vi ved bedst, hvordan vi skal indrette vores uddannelsessystem. Og det er derfor, at vi i forhold til EU kæmper den her kamp for, at der skal være mindre EU i stedet for mere EU. Altså vi plejer at sige mere Danmark og mindre EU. Det er sådan vores valgslogan. Og det er så altså heldigvis ser det ud til, at vi har en del danskere, som mener det samme, en del vælgere, som mener det samme som os. Og heldigvis så har vi grundloven, der gør, at hver gang vi skal afgive noget magt fra Danmark og ned til EU, så skal vi stemme om det. Det står simpelthen i grundloven. Så skal det være en folkeafstemning. Og når de her folkeafstemninger så kommer, så er det lige præcis det, at Dansk Folkeparti skal gøre alt, hvad vi kan for at overbevise danskerne om, at de skal stemme nej til, hvad der nu kommer, som betyder mere EU og mindre Danmark. Når I siger, at I vil sætte Danmark på rette kurs, og I er klar til at tage ansvar, hvilket slags ansvar mener I så, og hvilket ansvar er det, der medfører I at føre Danmark på rette kurs? Ja, det er jo et stort spørgsmål. Men det er jo altså, det der ligger i det, det er, at vi har en politik, som vi mener er det bedste for Danmark. Og hvis du spørger Enhedslisten, som har kontor her længere ned ad gangen, så vil de sige det samme. Og det at tage ansvar, det betyder, at man går ind, og så deltager man i forhandlinger og i aftaler, og man er hele tiden med til at prøve at få så meget sin politik igennem som muligt. Nu skal jeg lige se, jeg taler lige videre, indtil jeg kommer i tanke om et konkret eksempel. Men for eksempel efter et valg, hvis det nu bliver sådan, som meningsmålingerne siger i øjeblikket, det ved man aldrig, fordi de kender sig på ingen tid. Men hvis det bliver sådan, som meningsmålingerne siger, så kommer der det, der hedder blot flertal efter et valg. Og det vil sige, at der er flest partier, der peger på Lars Løkke Rasmussen. Men det betyder ikke, at det er Venstre og Lars Løkke Rasmussen, der skal bestemme al politik. Det betyder, at Lars Løkke Rasmussen sammen med de partier, der peger på ham, Konservative, Liberale Alliance og Dansk Folkeparti, skal blive enige om, hvilken politik skal føres. Og her er det så, at vi taler om ansvar, at Dansk Folkeparti går ind og siger, jamen halløj, vi har en masse politik her, som vi gerne vil have igennem, og så skal vi så blive enige med Venstre om, hvor meget af det her politik vi så kan få igennem. Og det er det, der er at tage ansvar, det er, at man får så meget af sin politik igennem som muligt, og man forhandler sig frem til nogle kompromiser. Altså det gør man altid, det er det politik er. Der er ikke noget parti, der har 90 mandater, kan bestemme suverænt over, hvordan Danmark skal indrette sig, hvilken vej vi skal. Og ved, at du så går ind og laver de her kompromiser, og laver de her aftaler, så tager du jo også ansvar for nogle store ting. Og det er Dansk Folkeparti jo fuldstændig klar over, at når du gør det, så tager du ansvaret. Så hvis det går galt, så er det også din skyld. Det er det ansvar også er. Altså man taler meget om, at nogen bestemmer over andre. Ikke? For eksempel en chef er en, der bestemmer over nogle andre. Men sådan ser jeg ikke på det. Altså jeg ser sådan på det, at en chef er en, der har ansvaret. Det er ham, der skal sørge for, at tingene de kører. Det er ham, som skal få løst problemerne, der er. Det er ham, som har ansvaret, hvis det ikke går sådan, som det skal. Det er ikke medarbejdernes skyld, at det ikke fungerer i virksomheden. Det er chefens skyld. Så altså, man kan sige, at chefen bestemmer, ja, men det er også chefen, der har ansvaret. Og efter et folketingsvalg, hvis der kommer en ny regering, så er det Dansk Folkeparti, der har ansvaret for, at hvad skal man til at sige, den politik, der bliver ført, er en politik, som er fornuftig og går i en rigtig retning for Danmark. Hej, vi har indgået et skriftligt interview med Mette Reissmann fra Socialdemokratiet. Nu vil jeg læse vores spørgsmål op og hendes svar op. Spørgsmål 1. Hvorfor er Danmarks politik delt op i disse to blokke, rød og blå? Hendes svar er, det er dels ud fra nogle ideologiske forskelle, og så handler det om de nære politiske prioriteringer i vores samfund, såsom hvor mange penge vi vil investere i vores velfærd. For mig er der klar forskel på rød og blå blok, når man skal vælge, hvilket samfund man vil have. Spørgsmål nummer 2. Er der en konflikt imellem de to blokke i jeres øjne, og hvis ja, hvad er konflikten så? Der vil altid være politiske forskelle mellem blokkene. I øjeblikket går den primære konflikt på, hvordan fremtidens velfærdssamfund skal se ud. Blå blok vil have nulvækst og skattelettelser til de rigeste, mens rød blok vil investere i vores velfærdssamfund, så vi kan bevare et trygt samfund, hvor alle har lige muligheder og adgang til eksempelvis uddannelse og sundhed. Tredje spørgsmål. Du er jo ordfører for integration og udlænding. Hvad vil det sige at være det? Hun siger således. Det vil sige, at det står for både det interne og eksterne arbejde,
med arbejdsopgaverne inden for området. Det gælder altså både for det parlamentiske arbejde i Folketinget og kommunikation udadtil gennem medierne. 4. spørgsmål. Vi har læst, at noget af det, vi forbedrer, er at gøre kvaliteten bedre i ungdomsuddannelserne. Så der er uddannelsesgaranti til alle unge. Hvordan vi gør det? Og hendes svar er, ja, det er rigtigt. Og vi har det ambitiøse mål at nå 95% af ungdomsårgangen til at gennemføre en uddannelse. Det gør vi primært ved at skabe flere uddannelsespladser til de unge, så de har flere muligheder til at søge en ungdomsuddannelse. Derudover vil regeringen sikre, at der kommer flere praktikpladser, så de unge ikke går i stå midt i deres uddannelsesforløb. 5. spørgsmål. Mange mennesker mener, at de blot til økonomi, og det er røde til deres socialpolitik. Er det et sandt udsagn, og hvis ja, hvorfor ikke til socialpolitik? Hun svarer således. Jeg tror, at det er en gammel talemåde. I dag anser jeg både rød og blå blok som værende fokuseret på at kunne rumme hele den politiske palet. Det er så midlen til det politiske mål, vi er uenige om. Herunder spiller økonomien en stor rolle. Både rød og blå blok er villige til at tage en diskussion om økonomien i Danmark, og hvad vi af fremadrettet kan gøre for at få den sat endnu mere i gang. Der vil altid være konflikt mellem blokkene på grund af deres politiske forskellighed. De vil gerne føre Danmark ind i 2 forskellige fremtider. De har 2 forskellige meninger om næsten alting. Om det handler om velfærdssamfundet, om det handler om sundhed, om det handler om uddannelsen til de unge. De har 2 forskellige meninger, og det er deres uenighed, der skaber en konflikt. Efter denne udsendelse har vi fået en fælles forståelse for, hvad forskellen mellem de røde og de blå er, og hvad konflikten egentlig er. Vi har haft blandt andet nogle interviews, og vi har haft et specielt program dedikeret kun til jer sikkert. At grave dybere og dybere i det her emne har været fornøjeligt. Og at prøve at forstå det, det har været lidt svært. Men det her er jo politik, og det er jo ikke altid til at forstå, vel? Nej, det er det nok ikke, Angela. Tak for i aften. Se farvel på 22-nøderne. Husk at være på kanal 5. Det skal jeg spille på se. Og god aften og på gensyn.